Så er vi tilbage igen. Velkommen til. Og i dag er vi ude i at smage noget snublejuice. Fra 2 øl. Jeg ved ikke, om I kan se den her. 2 øl snublejuice. Så vidt jeg er orienteret, så er det jo en Session Indian Pale Ale. Men jeg har ladet mig fortælle, at den skulle være glutenfri, eller i hvert fald glutenreduceret. Lad os prøve at se, hvad de egentlig skriver om det her. Nej, den er ikke glutenfri, så dem som går og fortæller, at den er glutenfri, det passer ikke. Den er nemlig øl med meget lavt indhold af gluten, så den er glutenreduceret. Der er gluten i, den må ikke sælges som glutenfri øl. Beklager. Nå, men lad os se her. 4,5%. Hvide havre. Very low content of gluten. De skriver ikke så meget om den. Brygget af 2 øl i Svinninge. Javel ja. Men det er noget med, at der er flere forskellige humletyper i. Noget med noget citra, synes jeg har set et sted. Skidt nu med det. Lad os prøve at hælde den op, og så beklager. Vi prøver at hælde den op, og så ser vi egentlig, hvad vi får ud af den her bavian her. Man kan tydeligt dufte det her karakteristiske IPA friskhed. Helle, nu står solen op. Ej, det passer ikke. Men hold da op, det er altså flot. Snublejuice, 2 øl. Lad os lige se. Altså, jeg elsker det her glas, fordi det kan virkelig nogle tricks, når det er sådan et glas her. Det skiller sig. Altså, det skiller ligesom øllen en lille smule her. Her kan jeg tydeligt se igennem glasset, hvor det bliver mere mørkere heroppe, og det er mørkt i bunden. Men lige her, der kan jeg faktisk se mine fingre igennem glasset. Det er altså et spøjsglas. Jeg synes, det er fedt. Jeg kan rigtig godt lide det. Og så i de her lyse øltyper, så er det jo høje slanke glas, hvor man i mørkere øl, karakteristisk set, vælger at drikke dem i nogle lidt bredere glas, mere for at man ligesom kan slynge den måske, sådan at der kommer noget mere aroma rundt i glasset. Det lyder vældig fint. Gør det en forskel? Det aner jeg ikke en skid om. Men det virker fedt lige at slynge den. Det gør man ikke så meget med lysøl. Har jeg hørt. Bevares, har jeg hørt. Så altså den er rigtig flot, rigtig lækker at kigge på. Rigtig flot skum på. Også. Dufter af citrus, varme sommerdage. Så, altså sådan rigtig frisk og sprød. Det synes jeg altså virkelig dufter lækkert. Drengene, må jeg bede om sådan en? Ja tak. Lad os prøve at smage den. Interessant. Den har det her, hvad skal man sige, IPA-delen af den. Det vi normalt kender fra IPA med, at det er sådan lidt bittert, der er noget bitterhed i. Det er der egentlig ikke rigtigt i den her. Der ligger noget humle, især oppe i ganen, som egentlig lægger sig som sådan en bredt slør i hele munden faktisk nu. Rigtig lækkert. Smager af citrusfrugter. Smager af det her friske, lækre noget. Sådan en dejlig varm sommerdag måske ude på havnen. Når man sidder og nyder den her solskin, der kommer lige en lille blæst en gang imellem. Du får lidt sand i øjet, fordi det gør man ude på stranden. Og så sidder du og nyder den her i godt selskab. Det er virkelig lækkert. Citra. Jeg er ret sikker på, at der er citra i den her, altså citra humle. Vældig, vældig godt. 2 øl. Et bryghus. Det er en bryghus. Det er et bryghus i Svinninge, som har lavet en bred serie af alt muligt lækkert. Jeg kunne godt
forestille mig, at det her snublejuice her, at de har valgt at kalde den det, fordi den er fin, den er lækker, den er afbalanceret, der er ikke alt det her kaos i munden, når man drikker den. Du får en dejlig, afbalanceret, frisk sommerøl, IPA-type, noget super lækker, rigtig dejligt at have med at gøre. Jeg kan klart anbefale den forresten. Så finder at nu det her sådan en lille dåse. Jeg har set, du kan få dem både i halvliters og i 70 cl tror jeg nok ikke, men i hvert fald i halvliters dåser har jeg set. Og så de her 33 cl. Jeg synes helt klart, at den er værd at give et skud. Så finder I den på tilbud, okay, køb den. Prøv den, bliv glad for den. Kan den noget exceptionelt spændende ud over det her sommer noget? Altså, kan du få en anden billigere IPA, som gør det samme? Ja, det kan du helt sikkert. Men det er fedt. Den hedder Snublejuice, og det er mega fedt. Tak, fordi I gider at se med. Det gør mig rigtig glad. Så jeg synes egentlig, at nu fortsætter vi. Nu har vi smagt Snublejuice. Det næste, det er, at jeg har fået fat i sådan en hazy IPA fra Anarkist, som vi skal smage. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Det prøver vi næste gang. Og så vil jeg bare sige, jeg ved ikke engang, hvad jeg vil sige. Mange tak, fordi I gider se med. Vi ses i den næste. Husk at dele og like. Alt det her sjovt, hvad vi end noget føles mærkeligt at sige. Men gør det alligevel. Vi ses. Tak fordi I ser med.